John Yder har i mange år fungeret som landbetjent, især i Munkebo og omegn. John Yder skifter nu politijobbet ud med et liv som bedemand. John Yder holdt den 28. januar reception i Agedrup Forsamlingshus, hvor han overtog Bullerup begravelsesforretning. Nej, det var bare mange gange. Men for det første, så man jo ikke selv en svær gang, og andre sammen. Det er da en frygtelig omvæltning. Hvorfor det? Jamen, det er jo et gammelt ønske, som jeg har haft. Og at blive bedemand og at have min egen forretning. Man kan så sige, det er jo det der med at være politimand, og det er jo, og nu være bedemand, det er jo lige den modsatte ting, der sker. Nej, det er ikke særlig modsat. Det er stadigvæk at arbejde med mennesker, som så altså, man kommer ud i nogle situationer, hvor folk har nogle oplevelser, som gør, at man har brug for... Det kan godt sammenlignes, altså politimand i nogle situationer, og i den her situation, der er det så bedemanden, man har brug for. Og så ringer man efter bedemanden, og så kommer vi så og hjælper dem med de ting, der skal tages hånd om. Det kan godt sammenlignes på den måde, fordi man snakker med nogle mennesker, som... Så det er ligesom den menneskelige del af det, som er det spændende for mig. Ja, så som politimand, der skal du jo så, som du selv siger, også en gang imellem være en slags sjælesørger. Det er du så også her jo. Ja, det er jeg. Så jeg tror på, at jeg er god til det. Jeg tror på, at... og så har jeg da heldigvis min kone med også, og så har jeg Jens Mathisen fra Dristup, som har været bedemand i 18 år, som har en stor erfaring inden for hele området. Så ham har jeg med også, jo. Så vi er sådan set et godt hold, vil jeg sige. Det er måske et lidt absurd spørgsmål, men du glæder dig til dit nye job? Jeg glæder mig rigtig meget. Altså, og jeg synes, det er et spændende arbejde. Jeg kunne jo passende spørge hovedkvarteret. Hvor har du så det liggende hen? Jamen, vi har kontorlokaler hjemme på Fjordvej 83, hvor vi bor. Så politikontoret plus vores soveværelse, så blev den indrettet som kontor. Og så får vi lagerfaciliteter nede på Fjordvej 112, nede omkring Cykelsmeden og Lars Pedersens forretning. Nå ja, det er lige over for hallen så. Ja. Kan man sige, så ved det nu der? Ja, det kan man godt. Det kan man godt. Når det er noget, man glæder sig til, og man er spændt på, og man selv har bedt om det, så det kan man godt sige tillykke med. Jeg synes, det er... Jeg glæder mig rigtig meget til at arbejde som bedemand. Så tillykke med det nye job. Tak. Sådan en dansk.